det der sådan så kors, det der synsfelt eller sådan noget. Eller hvad det er, sådan så det er tåget. Sådan så det er mega tåget. Og så spiller jeg med gangbevægelse. Pisse, jeg har ikke fart. Jeg har ikke flere fart. Ja! Speed 2. Lol. Stavskab blev ved med at spraye mig. Jeg forstår det ikke. Han sprayer mig hele tiden, og det er kun mig. Undskyld, jeg kan ikke forstå dig. Så kommer jeg bruger en inderpøl på ingenting, lol. Jeg er lige kommet op i går, så bliver jeg lige slået ned. Men altså. Nu kommer jeg back. Har jo ingen? Der. Når en af jer skal hjem og hente inderpøl, så tager lige nogen med til mig. Jeg har en af en slægt på. Og jeg filmer lige nu, det er også igen. Jeg synes bare altid, jeg mangler igen. Fuck, hallo, du er det ikke bare mig? Mangler jeg egentlig ikke altid noget? Ja, du gør. Det ved jeg ikke. Nej, fuck, jeg røg ned for allerførste gang. Jeg mister kun et halvt liv af at ryge ned. Ja, det er fordi du er firefald. IV. Wow, jeg har et halvt liv tilbage. Det havde jeg jo lige før. Men jeg nåede heldigvis lige at bruge helbred. Kun lige på et hængehår. Redning. Okay, jeg er lige med Stavski. Er I også optaget? Og Rikke? Jeg er i gang med på en William. Okay, jeg er kun lige imod Stavski. Hey, prøv lige. Jeg har nu. Ja. Jeg tager Rikke. Jeg fik Stavski ned, tror jeg. Det var jeg lige. Jeg nåede ikke engang at røre Rikke, så brugte de den andre tal ned. Ja, det fik Stavski. Der kom i papirregnet, der ham nye der William i går, han har lige fået potions. Altså, Stavski kommer op. Stavski er oppe. Stavski er oppe. Han lander der i midten af det. Ja, jeg kommer. Det er ikke særlig tit Stavski, han dør. Wow. Jeg synes heller ikke, det er så tit, at jeg dør her. Nej, fordi du er... Nej, faktisk ikke. Ej, jeg har kun 2 inderpøls tilbage. Min lille potion virker ikke. Så lægger det. Fuck, jeg havde kun de 2 liv tilbage. Er du seriøst, jeg fløj? Jeg har kun 2 liv tilbage. Shit happens. Shit happens. Jeg havde seriøst kun 2 potions. Nej, jeg blev. Nej, jeg mener 2. Jeg fik næsten alle dine ting.